Du undrer dig nok over, hvordan jeg er endt her. Det starter med en drøm, skabt med hænder, kærlighed og en smule storhedsvanvid. En dans i luften, smagen af solmodne tomater, som om Nonna selv havde plukket dem. Hver ingrediens nøje udvalgt. Champignon, friskhakket løg, chorizo, alt falder på plads, et for et, i slow motion selvfølgelig. Når kvalitet møder passion, opstår magi. Coop 365 discount. Kunst du kan spise.